Hvad så YouTube, og velkommen til en helt ny serie, vi kører, mens jeg ligesom finder ud af, hvad fanden jeg vil have på min kanal. Så jeg vil have simpelthen en ødende. Jeg vil have en lille challenge, eller serie, kald det hvad du vil. Men det vil i hvert fald være achievement hunting. Jeg skal prøve at skaffe alle achievements i Minecraft. Og det her er lige sådan rigtig godt efter achievement før, men jeg skal se, hvor hurtigt det er, eller jeg skal se, om jeg kan skaffe alle sammen. Og så fordi, at jeg ved ikke, hvor meget jeg vil snakke, så har jeg simpelthen valgt at tage musik i baggrunden. Så den første achievement, det er simpelthen inventory. Checking inventory. Simpelthen god idé. Men min plan er jo lidt, at stop nu lige. At, hvad hedder det? At jeg skal starte en serie. En helt ny survival serie, et eller andet nogle andre folk, mens jeg taler med dem. Og så der er, så det ikke kun mig her på. Så det vil jeg prøve. Det kører godt indtil videre, det her. Time to mine! Skal vi lige tage den der med? Vent lige. Eller så skal vi... Det er jo lidt aller survival, det her, fordi... Eller det er jo survival, det her. Men det er ikke bare, hvor vi bare skal bygge. Jeg skal simpelthen også prøve noget, jo. Så derfor bliver jeg lidt nødt til at have lidt musik i baggrunden. Og så ser vi om... Om YouTube kan lide det. Og hvis YouTube ikke kan lide det, så gør jeg det sgu ikke. Jeg skal lige finde et sted, hvor det er lige hurtigt at få fat i noget sten. Hvis jeg nu et sted graver bare ned her. Og den måde vi kan se, hvor mange achievements vi har, og hvilke nogen vi skal have osv., så kan jeg prøve at vise jer, når vi har fundet sten. Hvis I ikke allerede ved det. Det skal jeg jo ikke kunne sige. Kan vi lige gøre, så vi har nok i hvert fald. Sådan. Lad os lige se med det feste nu, okay. Men vi har den her knap, der hedder Achievement. Time to strike, så vi skal færdig svær og getting an upgrade. Hoho, shit man. Monster Hunter, attack and destroy monster. Er det et monster? Men vi skal også have en seng, jo, selvfølgelig. Skal vi have noget med træ? Nej, sten. Så vi ligesom lige kan lave en økse også. En, to, tre, fire. En fed ting, de har lavet. Det her YouTube. Den kan jeg godt skrulle lidt om. I hope. Hvad blev det egentlig af de får, der var lige pludselig? Flygtede de, eller hvad? Var der ikke mange får? Eller er det bare mig? Jeg kan høre dig. Der er der. Stop med at gå. Vi skal lige have en mere. Hvordan er de døde? Ej, okay, det er lidt underligt det her. Hvordan? Underlig sang. Jeg vil faktisk gerne... Den er fucking god. Dø. Dum, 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 dum.
Det er en fucking god sang, det her. Da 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 dam. Da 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 dam dam. Er det Sten? Nej, det er ikke Barbara. Jeg skal faktisk lige ned igen, for jeg skal have noget mere Sten. Du skal lige smage Sten til en ovn. Så skal vi også ned og finde noget kul. Men det må jo i starten blive noget træ. Vi laver charcoal ud af. Det er den mange tid, jeg laver charcoal egentlig. Charcoal eller char. Char. Charcoal. Jeg så lært mit træ at bruge der. Fair nok. Jeg kan ikke se en skikke. Men jeg skal ned og have noget kul. Hvor lager jeg behovedet for at gøre? Hvad er den næste ting vi egentlig kan få? Kautabar. Jeg skal lave noget brød. Smelt and iron ingot. Vi skal have en fiskestang der. Nu skal vi jo lige få fat i noget. Hvad spiller vi egentlig på? Default. Eller normalt tror jeg det hedder. Kom så. Det er faktisk min yndlingssang det her. Men jeg håber virkelig ikke det er for højt for jer faktisk. Der må faktisk gerne skrues lidt ned. Nu er nogen på højde med Minecraft hvert fald. Fuck mig nu ikke sang. Hvad det gælder no copyright ting. Så skal det virkelig passe, at vi ikke kan få fat i noget fucking kul. Jern, det vil også være fint. Jeg synes altid, det er så fucking svært at starte sådan noget her egentlig. Kom så. Altså det der mener med, at det er svært at starte, det er sådan svært at finde de ting, man skal bruge her i starten. I hvert fald bare noget, jeg synes. Så dykker vi sgu ned i dybet. Flyt den over. Jeg skal faktisk længere ned. Jeg skal jo ned i lag nogen i 30, når jeg er på lag 40, 39. Det kan I selvfølgelig ikke se på grund af mit webcam. Men der er jo en grund til, at jeg altid sætter dig, det er, når jeg spiller på server. Og så gider jeg sgu til at fjerne det igen, ja.
Man skal jo ikke bare flytte rundt på webcam hele tiden alligevel. Og kan vi ikke lige få dig derover? Så graver vi sgu bare noget strip mine. Gør vi ikke det? 33. Dum dum da da da. Kom så. Se, nu gør vi det også, som jeg altid plejer at gøre, når jeg er noget mine helt ned i lagene. Jeg plejer altid at ligge sådan her nogle steder for ligesom at finde ud af, er der noget over, jeg glemmer, eller... Og det samme gør jeg også sådan set også til siderne. Er der noget, vi har i siderne, jeg måske har glemt? Eller, som man selvfølgelig ikke kan se, jo. Prøv at gå ud nu. Og det var der sgu desværre ikke. Er det ikke jern, der ligger på nogenlunde det lag her? Nu bliver det lidt tvivl. Jeg graver lidt længere ned. Længere ned i dybet, det skader ikke. Tværtimod. Det jeg kunne prøve, at tage lige mit tortus med. Det jeg kunne prøve, det er, at jeg faktisk finder et sted. Jeg får fat i noget mad, og så finder jeg simpelthen en gang ned, i stedet for at selv skal til at grave. Nu har jeg i hvert fald sten. Det vil være nat, så vi skal også ud og kæmpe. Så det er jo også fint nok, fordi vi skal have den achievement til at kæmpe. Nu tager vi lige af vores ting med her. Man kan godt bruge noget mad, når man lige tænker over det. Så skal vi også have fundet noget af. En del mad. Men det er jo ude i de der åbne områder, der er, hvad hedder det her. Der er for det meste af dyr også. Så måske vi skal over til det åbne område herovre. Det gør vi som land. Fik vi Monster Hunter. Smut. Det er det unfair. Det er unfair for helvede. Vi kan godt få fat i nogle seeds simpelthen. Og så laver vi simpelthen brød i stedet for. Nok et lidt underligt sted at gøre det egentlig. Hvad er det? Og jeg håber faktisk, at I elsker min himmel, fordi den er fucking lækker. En, jeg selv har installeret til Specs her. Hey, zombiehjerne. Hvad var det ikke er så sundt, men... Jeg skal leve et eller andet lige nu. Bones vil jeg simpelthen gerne bruge til så ligesom kan bruge lidt hurtigere. Selvom 3 nok ikke lige er nok til mit forbrug. Men er der mulighed for at få flere ved af gangen? Det kan jeg faktisk ikke huske.
Og vi er jo ellers stadig lige kloge nu. Smut zombie. Tak. Jeg passer, lige står en zombie op i fjeset på mig, når jeg så vågner igen. Sådan. Sådan gør man det, ja da. Det var ikke, fordi der er nogen folk herovre. Åh, nej, stop. Stop. No. Lige der noget. Hvad er det, når du kommer op, så brænder du vel? Kom her. Kan jeg egentlig godt tage den pil? Nej. Nej. Kan du bare blive der? Gud fanden kan du så? Hvad mindre jeg går over på den anden side. Men det er som om han sidder fast der. Bare lige hente dine venners boner. Boner. Så kan vi nemlig komme videre. Lad nu være med at kigge på mig. Jeg kan ikke lide at kigge på mig. Jeg føler at jeg bliver nedstiget. Klar til enchantments, yeah. Baked bread. Ah, vi har ikke nok. Jeg tænker, vi lige få lidt noget mere træ til, når vi skal ud på vores rejse. Ud i eventyret. Det er rart at have noget træ med. Man ved jo ikke, hvad man kommer ud for. Kan vi så ikke lave en? Nej, det kan vi ikke engang. Jeg skal faktisk have fat i noget seed. Nej, ikke noget. What the fuck seed? Jeg skal have fat i noget. Åh, oh, for helvede. Lad det være. Der var der en spider heroppe på et tidspunkt. Jeg vil også godt lige bruge den spider der. Lad være. Lad nu være. At vi virkelig kun får det her. Det får jeg bare ikke noget ud af. Haha. Kylling! Yeah, yeah. Jeg skal fucking have noget mad. Jeg vil på ingen måde kunne hoppe ned i hovedet på den der. Med mindre jeg lige hurtigt gør sådan der. Lad være. Nej. Nu skal jeg også til at stoppe nu her, så jeg dræber lige den der, og så stopper vi. Jeg vil faktisk gerne lige have, så vi kan regen lidt. Er vi klar? Er vi klar?
Fuck, vi har også siddet lort egentlig. Geronimo! Hey, ikke skyd, ikke skyd, ikke skyd, ikke skyd! Dø! Og jeg hører det ned og gør. Nevermind. Vi venter bare til det bliver nat igen. Og så kan vi lige bruge den ene bog. Fik vi ikke nogen bone? Fik vi virkelig ikke nogen? Hvad skete der lige for det? Nå. Nu bliver jeg ked. Vi har noget træ i hvert fald. Så skal vi ikke bare ordre det hele. Nu skal vi ikke bare hoppe den her vej. Hen over her. Hen over her. If you can do that. Kan vi gøre det? Det er vel ikke noget problem at gøre det. For skal jeg jo ikke bruge til noget. Man skal bare have fat i sådan en skide spiderlømmel. Men det får jeg nok ikke før det er nat, og jeg vil egentlig også stoppe episoden nu. Men skal vi... kul. Ja, jeg har godt set dig. Smut. Mit kul. Det er lige rart, at han har kul med os i hvert fald, ja. Og noget XP. Oh yeah. Det skal vi så også melde i næste episode. Fuck man, jeg allerede vil være fuld. Nu mangler jeg mad igen. Jeg har lige mit æble. 7 stykker jern, det er næsten til 1 stag. Vildt godt, at vi har 8 stykker, fordi så er det jo til 1 stag. Vi ser lige, om der er mere jern, end vi lever. Stop. Der var 2, der var for mange. Der var for mange til mig. Og der havde vi kommet fra. Ser ikke rigtig sådan ud, men vi går bare den her vej. Men jeg stopper simpelthen for nu, så tak fordi du smager YouTube, og jeg håber da, at det kunne blive en serie, der kunne blive noget værd. Så tak fordi du smager YouTube. Vi ses i næste episode. Vi ses. Hej.